Hej alle sammen, velkommen til den her video. Jeg kom til at tænke på vores 8-års bryllupsdag for 5 år siden. Snart 5 år siden. Tænk, at der er gået 5 år. Jeg kan ikke tro det. 5 år er der gået, siden vi besøgte et hjemsøgt slot. Det vildeste oplevelse ever. Jeg glemmer aldrig det ophold. Aldrig nogensinde. Nej, og jeg tænker tilbage på, at vi faktisk var helt alene. Vi var helt alene på det her kæmpe store slot. Og så om natten gik mig og Thomas på opdagelse på slottet. Ja, og der var rustninger rundt omkring. Og det var ret spooky. Mørke, og Sanne hørte faktisk en lyd. Ja, og jeg var også lidt bange, men det var sjovt. Det var rigtig sjovt. Så er vi her på slottet, og I tror, det er løgn. Vi er de eneste mennesker, som skal sove på slottet i nat. Der er kun mig og Thomas på hele slottet. Oh my god. Ånder og spøgelser kom bare frem. Så det er sådan lidt vildt og lidt overvældende at gå her og have et helt slot for sig selv. Og når det bliver mørkt, så skal jeg have Thomas med rundt på slottet. Og vi skal ind i alle mulige kroge og gå og kigge i alle mulige sale. Og vi tager jer med på vejen og viser jer, hvordan der ser ud på et slot. Og det mest mærkelige ved, hvad det var, da jeg lige kom ud for den dør, hvor vi har fået værelse, så stod der et femtal. Så råb jeg nærmest, ej, bor vi nummer 5? Fordi Thomas og jeg, vi har bryllupsdag den 5. december. Og alle døre havde vi fået nummer 5. Allerede der begynder det at blive magisk. Men jeg synes, det er sjovt, at Thomas og jeg, vi bare har helt slottet og kan gå rundt og snakke med spøgelser og ånder og bare være os. Det har jeg altså aldrig prøvet før. Jeg synes, det er så magisk og så vildt. Bare skal jeg tage på, vi skulle lige bedre bryllupsnat. Prøv at se, hvor flot, og prøv at se, hvem der har været her på slottet. H.C. Andersen, han har været her på slottet, og han skrev faktisk Den Grimme Ælling her på det her slot i Glumsø, Næsbyholm Slot. Det er lidt vildt at være på et slot og vide, at det kun er Thomas og jeg, der er på hele slottet. Nogle vil måske blive bange og synes, det var lidt for spooky, men jeg synes bare, det er hyggeligt og spændende at bo alene på et kæmpe slot, hvor det kun er mig og Thomas og ingen andre. Det har jeg aldrig prøvet før. Altså, Nadia, hun havde skidt grønne gris i bukserne, og det tror også, mine andre døtre havde. Hvis de var kommet her og skulle bo alene på et stort slot. Der skulle være en dame, som det var sådan, at det var faktisk Christian den 4., som arvede det her slot. Eller Frederik den 4. Ej, undskyld, I må ikke tage mig helt på ordet, hvem det var. Jeg tror faktisk, det var Frederik den 4. Og han installerede, eller hvad skal man sige, sin elskerinde på det her slot. Og så sker der det, at hun kommer til at kede sig elskerinden, så hun finder en elsker selv her i nærheden af Glumsø. Og de hygger sig godt her på slottet, og det får kongen at vide. Og han bliver så rasende, så han eskorterer elskerinden med hendes nye elsker ud af landet til Tyskland. Og siger, at han aldrig vil se hende igen. Nu er hun død, og nu går hun og spørger på slottet, og vil gerne ligesom have en ny mand. Så nu må vi se, om der kommer nogen efter Thomas i nat. Det var lidt noget af historien. Jeg skal vise dig et billede af hende. Jeg tror, hun hedder Charlotte Helene. Det er hende, der spørger her på slottet. Men nu skal Thomas og jeg lige ud og spise. Og så laver jeg selvfølgelig nogle videoer igen senere, hvor I kan følge med i min rute her på slottet og se, om jeg møder nogle spøgelser i nat. Fordi det er simpelthen så spændende, at aldrig opleve før at få lov at få et helt slot. Så prøv at se, hvor flot der er herinde. Det er altså meget adeligt. Og det er som et juletræ. Ej, de har købt julegaver til os. Jeg lover, at der er uhyggeligt på gårdspladsen. Jeg skal se, hvad der er herinde. Så kan jeg vise jer hende der, Charlotte Helene, hende der, der spørger her. Jeg må rigtig gå hen, når jeg gør det. Hun er vist i opretter billederne. Hende der spørger. Nej, der er to mænd der. Nå, så er det nok Frederik den 4. Elsker inden. Der er ikke noget billede af hende. Jo, måske på en af trapperne. Spændende. Nu tager jeg altså lige min jakke på. Men det er sådan lidt mærkeligt. Man føler sig sådan lidt som om, jeg er dronning, eller jeg er sådan et eller andet. Altså, den røde løber og ruller ud, og de eneste, de venter på mig og Thomas. Det var lidt vildt. Og du kører igennem sådan en lille skov med alléer, hvor jeg siger, Thomas, ved du, alle spøgelserne står og vinker til os. Nå, nu skal I komme ud på gårdspladsen. Så skal I se, hvor spooket har jeg. Hej, hej, vi ses senere. Ånder og spøgelser. Det er så uhyggeligt herude. Prøv lige at se den der krans. Er den ikke bare stor? Det er mærkeligt at blive af dem, der ligesom styrer slottet, Thomas. Oh my god, hvad har spooket, mand? Ej. Kunne du høre det runge, Thomas? Ej, hvordan kan jeg valgt at overnatte her på spæret og spukke i spøgelseslot? 2 hours later. Jeg kan altså ikke lide det her, jeg kan ikke se dødt. Og der er slottet. Ej, vi har lige parkeret bilen, og der er bare så mørkt, og jeg kan jo ikke se mørke. Vi har lige været ude at spise på det hyggeligste lille sted. Så åbner jeg lige døren. Så er vi hjemme. Vi leger, vi bor her. Ej, skal jeg pejsen og gå ud imens? Jeg havde glædet mig til, at vi skulle sidde her. Kan du finde ud af at tænde op i den? Fordi vi er jo alene på hele slottet. Og ja, så må vi lige spørge, om der er nogen, der kan hjælpe os af de her spøgelser eller andre. H.C. Andersen, kunne du ikke lige give en hånd med? Vores stuepige er slukket, inden hun gik hjem. Jeg ser lige. Ej, hvad er det så flot. Wow. Tænder altså lige lidt mere lys. Det er så min stue. Prøv at se lysekronen. Er det ikke bare fantastisk? Her kunne jeg altså godt følge mig hjemme. Men mig lige om det i nat, når ånderne larmer, og jeg vækker Thomas hele tiden. Nå, nu skal vi op på vores værelse. Du har nøglen, ikke? Jeg har nøglen.
Ej, du fik seriøst ikke mig ud i bilen på den mørke gårdsplads, Thomas. Jeg vil ikke tro, at jeg kunne overleve. Det gør jeg altså ikke. Ej, men jeg kan simpelthen ikke se mørke, og jeg kan ikke så godt lide mørke. Og slet ikke i sådan et område, jeg kender. Skat, det er der Charlotte Helene. Jeg skal inden der spørger på slottet. Så kan du se, hvordan hun ser ud, når hun kommer i nat. Den her Charlotte Helene. Hun blev bortvist af Frederik den 4., tror det var. Fordi hun havde en hemmelig elsker her på slottet. Og lige siden har hun spøgt at være efter unge mænd som Thomas. Altså lidt mærkeligt, vi har et helt slot for os selv. Men der er så mørkt derude på gårdspladsen, når man parkerer sin bil. Nå, Helene Charlotte, hvis du skal spøge, så dræb Thomas, ikke også? Ikke mig. Dræb Thomas og hiv ham i stortåen i nat. Den her bryllupsnat, ikke? Den glemmer vi aldrig. At vi har et slot for os selv. Nu prøv at se tallene, og vi fik nummer 5, skat. Jeg kan ikke glemme, at vi fik lige nummer 5, og vi gifte den 5. december. Der er mere mellem himmel og jord. Hvis du mener, at slottet brænder, mens vi er her. Nu skal du ikke give mig flere traumer i livet. Det er meget rart. Kæmpe flugt på hende. Der ser lidt mørkt ud. Risken, kom ud. Har du fundet ud af flugtvejen, hvis der? Ja. Okay. Nej, jeg tror heller ikke, jeg er bange. Men jeg vil sige, når vi er alene på et helt slot, og hun er gået stupin, så er det jo lidt mærkeligt, hvis man hører lyde om natten, ikke? Mm. Så jeg har aldrig prøvet at overnatte på et slot, hvor man var de eneste, der ikke engang er inde i receptionen, skat. Der er ikke et eneste øje på mig og Thomas. Og hun siger, at de ikke låser hoveddøren til slottet. Lidt vildt, at bare kan komme nogen ind. Der kan også komme 20 ind, Thomas. Og stjæle værdier. Jeg lover dig, altså vi låser vores dør i nat. Yeah. Vi skal sove, så låser vi altså lige her. Så, nå, men det er så vores værelse, og vi har faktisk givet ekstra, fordi vi skulle nyde, at vi kunne se ud over søen. Men ja, nu er det jo mørkt som en tidlig, så skulle vi kunne se ud over til søen. Så det kan vi ikke nok. Nå, men her skal vi ligge. Jeg prøver lige at tænde noget lys. Åh, det er meget fint. Ej, der er også lysekroner. Ja. Højt til loftet med lysekroner det hele. Super fint. Der er desværre ikke badekar. Jeg har lidt, vi kunne komme badekar, men der er brugskabinen. Og ved du hvad, så går vi da bare alle rummene igennem og finder et badekar. Altså helt ærligt, ham der, kong Frederik, han må da have haft et badekar. Han har også boet på slottet. Han er ikke badekar med løvefødder. Går vi aftentur på slottet, og som sagt er vi alene, der er ikke engang en receptionist. Låser du vores dør, skat? Vi er altså de eneste mennesker, der bor her. Ånderne går igennem døren. Jeg synes, det er lidt spukket, men samtidig synes jeg også, det er sjovt og spændende. Og den her 8-års bryllupsdag glemmer vi jo aldrig, at vi har sovet og boet alene på et slot. Hvem har prøvet det? Jeg spørger bare. Ej, skat, der er nogle døre. Vi skal da prøve at åbne nogle døre. Og se, hvad der er. Den er låst. Ej, der er nogen på toilettet. Ej, jeg fik et chok. Seriøst, det lød som om nogen trak i snoren og har været på toilettet. Jeg tænkte, der er en ånd nu. Nu er jeg gået. Hej, hej. Nå, skat, er du færdig med at gå femse rundt med min dametask? Ej, undskyld. Fordi vi har nogle breezer i, vi skal ned og hygge os med. Hvad leder du efter? Ej, hvorfor går vi og visker? Vi går og visker hele tiden. Der er ikke andre end os her. Nå, til at tænde op. Ej, jeg vil så gerne flamme i den. Så kan jeg sidde her og bare nyde det. I den her stol fra 1500-tallet og bare se på ilden. Skal vi gå ind og sidde ved juletræet? Er det ikke mere hyggeligt? Jo. Vil du ikke tage min dametaske, skat? Jo. Jeg synes altså, det er pyntet flot op her. Ja. Sikke med julesokker. Ja, fint. Og det der juletræ, skat. Vi skal se, hvad er det nu, der er herinde. Bare der ikke er nogen alarm i gang. Det er altså lidt spændende. Hvorfor går vi sådan som små børn på opdagelse, skat? Ej, der er noget, der sagde en lyd derinde. Du går derind og tænder. Det er spændende. Jeg tør ikke, hvis der er et spøgelse derinde. Jeg hørte en lyd seriøst. Prøv at tænde lyset. Seriøst, der var en lyd derinde. Måske skal vi gøre det inden for den anden sal, kunne tænde lyset. Vi går på opdagelse her. Thomas, jeg er herinde i et andet rum. Ej, vi kan lege gemmeleg, Thomas. Der er simpelthen... Her tænder man, Thomas. Nej. Okay, nu er jeg lige modig nok. Ah! Så stopper du, Thomas. Det gør du altså ikke. Jeg er skrækslagen for at være faktisk lidt bange for at være alene på slot. Ja, det er altså ikke sjovt, skat. Er du sindssyg mand? Ved du hvad? At bo alene med ånder og spøgelser på et slot, ikke? Og der er ikke et eneste menneske. Jeg synes, vi skal sidde lidt i det her rum. Hun fortalte, at det her var herrerummet. Hvor der har siddet og udvekslet forretninger af muligt siden 1500-tallet herinde. Hvad var det, fortalte om den der meget specielle trappe? Det var trappen op til... pigeværelserne. Åh, ja. Så det var så meget praktisk for mændene. Ja. Ej, skal jeg prøve at se det der lædersofa her? Ej, kunne du godt se, at vi kunne sidde med noget pejs her? Ej, han er da lidt uhyggelig, ham der. Prøv at se ham herover. Kan jeg måske ikke se det? Hvis han bevæger sig, så lover jeg seriøst, at jeg skriger. Kan I se ham?
Okay, nok ikke. Der er for mørkt. Jeg tænder lidt mere lys. Jeg finder en lampe, Thomas. Jeg skal filme den der mumie, eller hvad det hedder. Rustningen der. Der er en lampe der, men jeg kan ikke finde ud af, hvordan man tænder den. Jeg synes, det er en meget interessant herreværelse. Lidt strengt, der ikke måtte komme kvinder her. Tak, skat. Så skal du bare tænde den her over med mig, så kan vi sidde her i herreværelset. Og kigge ud på juletræet. Man kan mærke, der er sådan en helt speciel stemning herinde. Hvor herrerne sad og snakkede forretning og røg en cigar. Det minder mig lidt om baronessen fra benzintanken. Den med Dirk Passer, den danske film. Ja. Hun gik og kiggede på billeder med den grå dame. Der er også lamper herovre, skat. Må jeg have lidt mere lys herinde? Prøver lige at sætte mig her på skrivebordet. Det her er så lidt mærkeligt at sætte ved sådan en gammeldags skrivebord. Men de der gammeldags lamper, det er heller ikke til at finde ud af, hvordan man tænder dem. Ej, hvor er du god, skat. Du følger dig hjemme, hva'? Nej, nu kan vi se herinde. Og jeg sidder her på skrivebordet, hvor der har sikkert været lavet en masse gode forretninger i 1500-tallet. Hvad er det her, skat? Det er så mærkeligt, ikke, at gå rundt her. Sådan, at vi har det hele her, ikke? Skal vi se at sove og sofaen sammen? Vi skal da sidde sammen. The next day. Så er vi lige her på morgenkaffe. Som sagt, er vi stadigvæk de eneste på slottet. Der er en sød dame, der er kommet nu og serverer morgenmad. Men så tror jeg faktisk stadigvæk, vi er de eneste mennesker her på slottet. Så, men det synes vi jo bare er rigtig sjovt at have et slot for sig selv. Det har vi aldrig prøvet før, og jeg vil sige, det er en af de mest eventyrlige 8-års bryllupsdag, vi nogensinde har haft. Altså, vi har heller ikke haft 8-års bryllupsdag før, men vi har haft mange bryllupsdage før. Og der er ikke noget, der har slået det her. Det har altså været helt specielt. Så det er fantastisk. Og sikke en udsigt, hva'? Så flot. God. Tak skal du. Så det lækkert ud. Og man kommer jo helt i julestemning, ikke? Med sokkerne der. Og også sjovt at se slottet nu, det lyster ud, ikke? Og vores eget lille tag selv her. Simpelthen så hyggeligt. Tænk alt det her til os, skal. Det er som om, vi er rige, ikke? Vi er nødt til at blive rige, det mener jeg helt seriøst. Vi er nødt til at blive rige. Det her kunne jeg altså godt vende mig til. Det er fantastisk. Og det er så hyggeligt med ilden herovre. Skal jeg kun ikke se mig lige til på slot hver weekend? Det kan altså være lækkert. Altså, hvad er det smukt her, var. Vi skal helt klart ud og gå en tur bagefter. Så kan I se slottet nu, det er lyst. Hvordan det ser ud fra og søen derovre. Thomas og jeg, vi tager lige en runde, inden vi skal hjem i dag. Meget sjovt lige at se slottet ud fra. Nu har vi kun været inde. Nej, det var ikke aftes. For herværelse. Ej, det er der, man bliver lukket ned, hvis ikke man opfører sig ordentligt, Thomas. Ja. Jeg har dog smukt. Så boede vi deroppe. I nummer 5. Det var så pudsigt, for vi var gift den 5. december, så fik vi lige dør nummer 5. Kom skat, vi skal ned og have det hele med. Åh, der skyder vand herover. Er det ikke bare flot? Det var for sindssygt. Ja, det var for vildt. Nå, det var det. En oplevelse for livet, vil jeg sige. Ja. Tænk at have overnattet på et slot helt alene. Og med spøgelser og alt muligt. Jamen, det var så vildt. Og jeg er ikke sikker på, at man kan det i dag, faktisk. Jeg ved det ikke. Nej. Så tror du ikke, de er begyndt at låse den dør? Åh, det er de måske. Ja, det håber jeg da. Der er også mange historiske ting på det slot, ikke? Så, jo, det er en oplevelse, jeg aldrig glemmer. Og ja, alligevel havde vi også en romantisk aften. Det havde vi i hvert fald. Så jeg glemmer aldrig den bryllupsdag. Never ever. Glemmer vi aldrig nogensinde. Men tak fordi I så med for den her video. Tak fordi I så med. Hej hej. Hej hej.